Hej sammen, velkommen til episode 2 af min Lyngby-karriere. I dag der skal være sådan møde Esbjerg, fordi jeg har nemlig lavet lidt om på den. Jeg har taget Donjo, og så har jeg taget Munkenskøjen. Donjo er taget ind, fordi at han har lidt mere pace, og så synes jeg, det kunne være ret at prøve lige det. Og Munkenskøjen er taget ind, fordi at han er yngre, plus han er lidt hurtigere, plus han er lidt bedre, plus han har lidt mere fysik, plus han er lidt bedre end ham. Så yes, det er derfor, at jeg har taget det, men bare lad os bare komme ind til vores allerførste kamp. Yes, anden kamp mod Esbjerg. Undskyld. Han er spillet andet fra Nordsjælland, som man kan sige her. Men jeg spiller noget Olympia. Allerførste kamp mod Esbjerg. Nej, en smuk aflevering. Og den går ind. Nej, hvor er det syg. Helt vild ekstasen. Smukt, smukt, smukt. Nej. Hvordan kan det være muligt, at der en bare kan sparke den sådan om den? Der skete ikke super meget den kamp, andet end vi lige fik et point. Esbjerg fik også point, som der ligger på førstepladsen. Der skete jo næsten ikke noget andet end en ret dårlig kamp. I skal mange gange tak, fordi I gør os med. Og jeg håber også, at lyden blev bedre den her video, så skal jeg lige tjekke op på. Hej hej.